Hej Annette, du skriver, at du har en Westie, som fra tid til anden har nogle grønlige sædpletter fra tissemanden. Du skriver også, at det er ikke, når han er opstemt, men at det kommer sådan lidt fra tid til anden, og du spørger, om det er noget, der går væk med tiden. Og det virker heller ikke til, at det er noget, der generer ham. Og det er en helt almindelig ting hos hanhunde, når de bliver kønsmodne. Det er en blanding af sædrester og lidt urin og lidt snavs, som samler sig i forhuden. Det kan give sådan en lidt gullig eller nogle gange grønlig klistret masse, som er helt normalt. Der kommer også noget sekret fra det, der hedder blærehalskirtlen, altså fra prostatakirtlen, som alt sammen er med til at give det flod, du ser. Det kan, hvis der går betændelse i det, give det, der hedder en forhudsbetændelse. Og det er mere generende. Det er noget, der klør eller svier, og det vil gøre, at hunden den tit slikker sig mere. Men de grønlige eller gullige pletter, man kan se, de er altså helt normale, og det er en rest af gamle sædceller og sekret og sådan noget. Og det, man så kan gøre, det er at holde det rent. Det er lidt ligesom sådan almindelige rengøring, der skal til fra at holde pelsen og poterne og ørerne og tænderne. Og så er der også nogle hanhunde, som ikke holder det der selv. Og så er man nødt til at skal hjælpe dem. Du kan bare tørre det over med et stykke køkkenrulle en gang om dagen, eller lidt efter, hvor meget han producerer. Hvis det er mere end det, og det generer ham, så kan du prøve med noget forhudsrens, men det kan man få i forskellige petshops og hos dyrlægen. Og hvis det sådan virkelig generer ham, og han sådan konsekvent går og slikker sig i det, så vil jeg typisk undersøge dem for, om det er blevet til en blærebetændelse, eller om der er gået betændelse i huden under penis.